dette forsøg skal vi bestemme lydens hastighed. Formålet er så at bestemme lydens hastighed, og lydens hastighed afhænger af temperaturen. Hastigheden V er givet ved sammenhængen mellem den tilbagelagte strækning S og den tid t, der er gået. Formlen kan man se lige her. Det er således muligt at bestemme lydens hastighed ved at bruge den formel og ved at måle sammenhørende værdier for tid og strækning og indtegne strækningen som funktion af tiden i et koordinatsystem og derved finde funktionsudtrykket for den rette linje. Lydens hastighed i luften er bestemt ved følgende formel, som man kan se der, og hvor stort T er temperaturen i Kelvin. Temperaturen i Kelvin findes så ved formlen der, og er temperaturen i grader Celsius. Det er lille t. I forsøg A, der skulle vi i grupper ud i grupper udenfor, og ved hjælp af et klaptræ skulle vi så måle, hvor lang lydens hastighed fra den ene person, som klappede med træet, klaptræet, til det nåede hen til den anden person, som stod 100 meter væk. Ja, og så har vi også lavet et forsøg B, og til det her forsøg, der brugte materialerne et termometer og 2 mikrofoner, 2 træklodser, en lineal og en timer. Og ved udførelse af det her forsøg, der opstillede man timeren, som var forbundet med 2 mikrofoner. Og den her første måleserie, den påbegyndes, hvor afstanden mellem de 2 mikrofoner, den var 1 meter. Og derefter der bankede man så de 2 træklodser mod hinanden, hvorefter man skulle aflæse timeren. Og det gentog man så cirka 5 gange. Og herefter så gjorde man forsøget igen med en ny måleserie, hvor afstanden mellem de 2 mikrofoner så blev øget til 2 meter. Og herefter øget igen til 3 meters afstand. Og herefter fik vi så følgende resultater. Efter vi her havde udregnet den gennemsnitlige tid for alle de 3 forsøg, udregner vi hernede den gennemsnitlige tid for de 3 forsøg. Og så har vi så udregnet gennemsnitlig hastighed ved at sige V lige med S divideret med T for alle de 3 forsøg. Det første forsøg var V lige med 1 delt med 0,003, som gav 333,33. 1,5 for forsøget med 1,5 meter tog vi V lige med 1,5 over 0,004732, som så gav 316,10. Og til 2 meter tog vi V lige med 2 over 0,005134, som så gav 389,56. Ved forsøg A er der tale om en del fejlkilder, såsom temperaturen, som kan variere meget fra hvor i lokaler du står, eller og generelt er det ret upræcist. Og så dem som udfører forsøget, deres reaktionsevne kan også variere meget, og man kan ikke være sikker på, at ham eller hende, som har trykket på stopuret, har haft den nøjagtige stop. Om selve målene, om de er nok præcise, om der er målt godt nok op. Og så i forsøg B, som er en del mere præcis end forsøg A, der er det eneste sådan set bare at nævne, at afstanden mellem mikrofonerne, det igen kan være svært at måle præcist, og vi er ikke 100% sikre. Og så simpelthen bare, at der er fejl i selve mikrofonsystemet, som kan gøre, at resultaterne kan variere. I diskussionsafsnittet har vi svaret på følgende spørgsmål. Stemmer resultaterne overens med teori, hypotese eller tabelværdier under hensyntaget til fejlkilder og måleusikkerhed? Vores resultater stemmer overens med teori, hypotese og talværdier, da hastigheden viser, at lyden er forsinket. Hvor gode er de to metoder inddrager fejlkilder og usikkerheder ved de 2 metoder. Vi har kigget på forsøg A,
og forsøget og dets resultater er meget usikre, og da menneskets reaktionsevne ikke er god nok til at få præcise resultater, og derfor fungerer metoden ikke lige så godt som forsøg B. Og i forsøg B, forsøget er meget mere præcist i forhold til metoder, der udstyrer det bedre, og derfor måler og giver bedre resultater. Resultaterne er derfor mere præcise. Hvilken indflydelse har eventuelle fejlkilder og måleusikkerheder på resultaterne? Fejlkilder og måleusikkerheder i forsøgene gør, at resultaterne bliver mere upræcise og forkerte. Vi kan derfor her til sidst med vores resultater konkludere, at afstanden mellem de to punkter og styrken på lyden påvirker lydens hastighed. Vi kan også med vores resultater se, at de er nogenlunde præcise i forhold til lydens hastighed, som er 340 meter per sekund.